I vores gruppe skal vi fortælle om journalistens rolle og nyhedskriterier. Som journalist er der 6 grundlæggende begreber og redskaber, som man arbejder med. Og det er så idéudvikling, research, kilder, stofområder, nyhedskriterier og vinkling. Idéudviklingen går ud på, at man skal finde en historie, som ens artikel skal handle om. Idéudvikling er tit tæt knyttet til research, da man sådan dykker ned i noget og bliver klogere på en sag. Research, det betyder at undersøge noget. Når man laver research som en journalist, undersøger man samfundsforhold og finder frem til de gode historier. Det er bare vigtigt, at historien indeholder nogle af nyhedskriterierne, ellers er der ikke rigtig tale om en nyhed. Og nyhedskriterier, dem hører vi om lige om lidt. Og så med kilder, så er det vigtigt, at journalisten skal bruge nogle pålidelige kilder. Og der findes så 3 typer kilder. Der er en erfaringskilde, og det er en kilde fra en person, der har oplevet historien på egen hånd. Og det kan så for eksempel være en, der har medvirket i et trafikuheld. Så der er partskilder, og det er en, der har en personlig interesse om det, historien handler om. Og det kan for eksempel være en politiker, der prøver at komme igennem med et budskab eller en sag. Og så er der ekspertkilder, og det er en, som der har faglig viden til det, som historien handler om. Og det kan for eksempel være en forsker, der sådan kan forholde sig neutralt til sagen. Inden for stofområdet, der er det tit typisk, at avisen den bliver delt op i flere redaktioner, der ligesom står for hver deres område af avisen. For eksempel er det meget normalt, at redaktioner er inddelt i indland, udland, kultur, sport, billedredaktion og lokale redaktioner. Og af nyhedskriterier, det er selvfølgelig vigtigt, at artiklen indeholder nogle af nyhedskriterierne, ellers kan det ikke blive kaldt for en nyhed. Og de indebærer aktualitet, væsentlighed, identifikation, konflikt og sensation. Og vi hører mere om det senere. Og med vinkling, så har en journalistisk historie altid en vinkling. Når man vinkler en historie, så betyder det, at man ser historien fra et bestemt perspektiv. Man har det vigtigste fra begivenheden øverst i sin artikel, mens det der står efter skrivelsen, alt efter hvilken vinkel begivenheden ses fra. Og det kan for eksempel være en artikel om trafikuheld. Den kan både ses som en artikel om hensynsløse bilister og usikre veje. Og så lidt om nyhedskriterier. Nyhedskriterier, det er det, der definerer, om begivenheden er en nyhed, om den har en nyhedsværdi. Der findes 5 nyhedskriterier, hvilket er journalistiske grundprincipper. Nyhedskriterierne de blev taget i brug dengang konkurrencen den var lille mellem medievirksomhederne, og før internettet det blev brugt til nyheder. Aktualitet er det første grundkriterie, og for at begivenheden skal have en nyhedsværdi, så er det altså vigtigt, at det er noget, der har fundet sted lige nu, og det er noget, som der sådan optager modtageren sådan nu. Et eksempel det kunne være, hvis det var, at der netop var sket et bombeangreb for eksempel, eller skyderier. Så er der væsentlighed, og det er vigtigt, at nyheden har en betydning for det størst mulige sådan, antal modtagere. Nyheden den kan også være væsentlig, hvis det har en livsvigtig betydning for et mindre antal modtagere. For eksempel hvis der er fundet ulemper ved en medicin, der bliver taget i brug af mange mennesker. Så det er en væsentlig nyhed for dem, der bruger medicinen, eller kender andre, der gør. Identifikation. Begivenheden skal altså være vedkommende for modtageren. Nyheden skal også have en mulighed for at give modtageren en følelsesmæssig, geografisk eller kulturel indlevelse i nyheden. Et eksempel det kunne være, hvis Danmark bliver nævnt til at være et af verdens lykkeligste lande, så kan det røre danskerne både følelsesmæssigt eller kulturelt. Og det fjerde, konflikt. Nyheden vil også interessere modtageren, hvis det er, at den indeholder en strid eller konflikt mellem personer eller interesser.
Og det kunne for eksempel være, hvis der har været strid mellem 2 rockerbander. Og den sidste, sensation. Nyheden vil tiltrække, hvis der er sket noget usædvanligt, uventet eller overraskende. Og for eksempel vil det være en sensation, hvis det var, at der er blevet fundet liv på en ny planet. Og det var så lidt om journalistens rolle og nyhedskriterier. De 5 nyhedskriterier.